Hej, skønne elever på Djurslands Folkehøjskole. Og til jer, der ikke kender højskolen, så hedder Bent, og er lærer på højskolen. Jeg holder rigtig meget af vores højskole, og det gør jeg, fordi I er nogle fantastiske mennesker. Noget af det, jeg holder meget af, det er, når vi synger sammen. Så nu tænkte jeg, at vi kunne synge en sang sammen, selvom vi ikke kan høre hinanden. Så jeg håber, I vil synge med nogle af jer på Du kom med alt det, der var dig. Du kom med alt det, der var dig, og sprængte hver en spærre vej, og hvilket forblev det. Dit ord, det blev stærkt og klart, og vild og fyldt med tøfrus fart. Smuk sang, synes jeg, og sidste vers, synes jeg, for tiden giver ekstra god mening. Jeg har en idé om, at vi måske kunne gøre det, at vi hver morgen klokken 8:30, når vi plejer at have morgensamling, så kunne vi hver især der, hvor vi bor, sidde eller gå rundt og nynne med eller synge med på den her sang, eller måske en anden sang, som I holder meget af. For så tænkte jeg, så kunne vi måske på den måde, selvom vi ikke kan være sammen, fornemme lidt af højskolefællesskabet og højskolelivet, og mærke noget samhørighed. Det tror jeg på. Nu vil jeg også give jer lige et spørgsmål her til sidst, og ligesom Maren og Stig har gjort. Jeg spiller en lille smule af en melodi, til en sang, som I garanteret kender alle sammen. Så må I prøve at gætte, hvad sangen hedder, og så må I gerne skrive det. Sådan lyder det. Så vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag. Hej.